Hej, og velkommen til. Som jeg sagde i sidste video, så er jeg i Berlin i den her uge. Jeg tog sted tirsdag den 25. og i dag er det lørdag den 29. Jeg tager hjem igen i morgen. I den her uge, der har jeg været ude og se mange forskellige gallerier i Berlin. Set mange forskellige former for fotografer og lært lidt om, hvordan de gør deres ting på deres egen måde. Jeg har selv taget billeder, og jeg har gået lidt efter et emne, der hedder Nighttime Street Photography, tror jeg vi kalder det. Hvor jeg egentlig bare går rundt med kamera og tager billeder af lysende ting om aftenen. Tog et rigtig godt billede af en madbod. Fik skruet temperaturen ned i det, så det så køligere ud, så det fik sådan rigtig blåt lys. Og jeg tror, at nogle af jer har måske set sådan nogle billeder før, og det er en stil, jeg rigtig gerne selv vil prøve at se, om jeg kan efterligne. Og jeg har købt en bog, som inspirerer mig ret meget. Med billeder som for eksempel sådan noget her. Det vil jeg også prøve at se, om jeg kan fange nogle af de billeder, jeg har taget. Jeg kan lige smide nogle af dem ind, så I kan se, hvad jeg mener. Så det vil jeg gøre. Og så vil jeg også vise nogle billeder fra hele turen. Så nyd. Hjemme igen, og jeg sidder i gang med at redigere videoen, I sidder og ser lige nu. Jeg lagde mærke til, at jeg glemte at filme en outro, så den får I her. Tak fordi I så med. Du har været videoen, og husk at like, subscribe og smide en kommentar, hvis det er det, I føler for os selvfølgelig. Så håber jeg, at vi ses i næste video, og fortsæt god dag, eller god aften, eller hvad fanden I laver. God morgen. Du må godt grine nu.